Under kampen mot Førde så jeg at Ivan var en mer og mer fornøyd mand. Ja, bestemt. I dag kunne vi tydeligt se både offensivt og defensivt de ting, vi har trænet på. Så derfor var vi tilfredse med kampen. Det er jo et system som spillerne har prøvet at vende sig til på nyt. Hvordan synes du det er godt? Ja, men i dag synes jeg, det så rigtig godt ud. Og noget af det, vi er mest fornøjede med, at vi holder nullet og får clean sheet. For det har vi jobbet en del med siden Sogndal-kampen. Så den del af det var vi godt tilfredse med. Og så ser jeg at det bliver god konkurrence om spidspladser med en lånesoldat fra Tromsø, som scorer hat-trick. Ja, og vi ønsker netop konkurrence, men ikke kun på den position, men på alle positionerne, så spillerne kan pushe hinanden til træning og dermed lave det bedste hold. Hvordan scorer ellers du her i Ulsteinvik? Jamen det går godt. Det er et dejligt sted, og spillerne de arbejder hårdt, og der er mange lokale, som arbejder frivilligt for klubben og hjælper til, både omkring stadion og på kampdage, og det sætter vi stor pris på. Du ser frem til seriestart nu, tænker det begynder at krible lidt ekstra. Ja, det gør vi, og det har vi gjort længe, men vi glæder os, og nu kommer det tættere på, og heldigvis kan vi også se, at holdet begynder at tage form, så vi føler, at vi er klar.